Kirk tillykke med resultatet. Svalegårds hot driver, han løb jo næsten med alt, hvad han overhovedet kunne til køring på aftes. Hvordan har I det her dagen derpå? Jamen, vi er næsten på lyserød sky, og vi har været meget spændte på og har store forventninger, og så er det jo helt fantastisk, det hele det er gået i opfyldelse for os. Og hvad er det for en hest? Altså, det er en rigtig kammerat. Det er en hest, som er meget komplet. Den har skridt, trav og galop, og så har den en indstilling til at vil gå på arbejde. Og det er egentlig det, der kendetegner ham. Der er jo måske hængste, som kan være mere spektakulær, men så mangler noget. Ham her, det er en komplet hængst, som har hele indstillingen til, og den har alt, hvad man ønsker til, hvad man nu vil, hvad det ikke nu kan blive til. Så vi håber på, at han skal gå stor sport på et tidspunkt. Det er planen. Nu står han jo også hos en dygtig rytter, i hvert fald når i den tid, han er i ridning. Ja, det er således, at en god hest skal også have en god rytter. Og vi har også valgt Karina Krydt, fordi hun er fantastisk dygtig. Hun er profilrytter, verdensmesterskaberne. Og så vil vi gerne give ham de allerbedste betingelser. Hvad betyder det for jer som familie? Nu ved jeg, det er din svigerforældre, der har opdrettet hængsten, og hans far Hesler har Donkeyboy, han stod vel på Katrinlund derovre også. Ja. Altså, nu er ringen jo lidt sluttet. Altså, moren Hottie har gået UVM, og det er fire generation ud af familiens, eller Svalegårds, stamme. Og Donkeyboy er tilbage på Katrinlund, så det er sådan, ringen er lidt sluttet, så det er helt fantastisk. Og nu nævnte du UVM. Så vidt jeg husker, så blev Hottie vist nok en gang nummer 4 i UVM-finalen. Ja, den er gået UVM to gange jo. Ja. Og faren Donkeyboy har været i top 5 eller top 4 af tre år. Ja, ja, ja. Så det stiller vel også forhåbninger til Hottie? Det er klart, det stiller forhåbninger, og vi har også haft stor interesse for hængsten. Men Krabbe, han nu holdt i snoren og vil gerne have de oplevelser også. Han siger også, at penge det er jo ikke alt, selvom det kan være vigtigt. Det kan man forstå. Ja. For Katrinlund, så må det vel også betyde en hel masse, fordi det ser ud til, at du er ved at have en dressurkollektion i år, der vil noget. Altså, vi kan godt se på mailserne og telefonerne, at vi rykker lidt uden for Mors i hvert fald. Vi har rigtig mange, også udenlandske kunder, der rykker i os. Så vi er... Vi er godt med i år med vores hængste. Og på dressursiden, der har vi så udover driver, der har I også Hesselhøj Donkeyboy. Hesselhøj Donkeyboy, vi har Bon Bavour, vi har Freestyle. Og så får vi en Bonds søn, forhåbentlig kåret en Bonds Foundation, som også viser rigtig gode takter. Så vi jeg synes, vi har lidt at tilbyde i år. Så I er godt med på begge sider. Ja, springsiden ved jo, at... Ja. Ja, som henhold til avlen her, så synes jeg også, at det er en god motivation for lokaler og eller avler i det hele taget, at det rent faktisk er en mulighed at lave sådan en hest. Hvis man holder på og har en stabil stamme, så behøver der ikke komme en eller anden hængst bullerne udefra og vinde det hele. Så det er muligheden er der også for os almindelige mennesker. Det er den. Ja. Tillykke med det, og held og lykke med den videre køring. Ja, tak for det her.